Stupid says hej. Hej. Jeg har lige nogle spørgsmål til dig. Hvad siger du til, at dig og mig starter et feministisk non-profit? Så skal vi være fulde først. Okay. Hvor gammel var det, da du opdagede, at du havde en tissemand? 24. Godt. Hvor lang er din tissemand i millimeter? 68. Hvad er... 58. Var ikke det, jeg sagde? Jeg kan da ikke svare dig på det her. Nå. Hvad koster et håndjob på bordellet i Ilskov? 40. Ja. Så svaret er 40. okay. Ja. Koster 40. Mest traumatiske sexstilling for din partner? 69. Gennemsnitsalderen for seksuelle partner over pensionsalderen? Altså, så skal vi til at have decimaler på. Ældste seksuelle partner? Shit. Er det i nogen måneder, så ved jeg ingenting. Har du prøvet et glory hole? Aldrig. Ikke med vilje i hvert fald, men jeg kan godt lide det. Hvem vil du helst dele et glory hole med? H.C. Andersen. H.C. Andersen skulle da for fanden. Fanden, han er et festlig indslag. For jeg er ret sikker på, at han samler regning op på Venstre. Nej, ikke Venstres, Moderaternes kreditkort. Ja. Det tror du var det. Hvad er det værste, du har fået i øjet? Okay. Du sletter det her, hvis nu jeg kan være statsminister. Det skal ikke komme ud, det her. Forklar kvindens G-punkts funktion. Fuck. Det ved jeg virkelig heller ikke. Hvor er det nemmest at få fat på en ladyboy? Når man er på ferie og sådan noget. Ja, altså. Hvilket politisk parti har du mindst til fælles med? Enhedslisten. Hvilket parti drømmer du henved om at stille op for? Danmarksdemokraterne. For hvilket parti vil du helst bookes ind som stripper? Det som Putin han er formand for jeg tror fandme det er skæg. Nej, men altså. Hvis jeg skulle få sådan et seriøst svar. Bliver du med sikkerhed vores næste statsminister? Ja. Ej, der har ikke været valg endnu, men det sætter sådan ud. Nå, ja, men... Uanset. Ja. Kan du nævne de største politiske skandaler, som du personligt har været skyldig i? Ja, det kan jeg godt. Watergate. Så var der tamiler. Der var... Hvad hedder det? Altså, skolereformen er vel også en skandale, kan man... Er der nogen, der mener? Var der ikke... Hvad fanden har der ellers været sådan en skandale lige sådan hurtigt? Der var Kennedy... Bill Clinton. Med Monica Lewinsky. Det var 3. Hvor mange kilo kan du dødløfte? 18. 18? Sikker? 15. Stikker du et fodboldstrøm ned i underbukserne? Ja. Hvem er den perfekte wingman? Der er mange. Gandhi med hans non-violence et eller andet. Selvom han var lidt en womanizer, men who isn't. Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg sgu aldrig tænkt over. Jynke. Hvornår er det fedeste at være tysk turist? 2. verdenskrig. Hver eneste dag. Best interview? Ja. Hvornår opnår menneskeheden klimaks? Nu. Der har aldrig været fredeligere nu. Der har aldrig været mere economic prosperity. Der har aldrig været så lidt krig. Der har aldrig været så lidt, også selvom vi bliver fodret med det i medierne. Det har aldrig været sikrere at være et menneske. Det har aldrig været bedre at være et menneske, end det er nu. Altså, vi har fucking internettet er på 1 gigabit. 1 gigabit? Jeg tror godt, vi alle sammen kunne nøjes med dial-up. Men Peter, hvor tit wanker du i bruseren? Ikke så meget, som jeg burde.